eksponentiel funktion beskriver en udvikling, hvor x-værdien er procentdelen, hver gang x-værdien vokser med 1. Det skrives som en funktionsforskrift, der hedder b gange ax. B er begyndelsesværdien, hvor a er fremskrivningsfaktor. Og a kan også skrives som 1 plus r. R det er procentdelen omskrevet til decimaltal, og det kaldes for vækstraten. Så har vi x og y. X, y. Det er variable. X er den uafhængige variabel. Og y er den afhængige variabel.